Det her var jo en super professionel kunde, synes jeg, som havde store forventninger til vores arbejde, vores samarbejde, og som også havde et meget moderne syn på læring og på udvikling og sådan nogle ting. Så det var en kunde, som vi skulle ind og udfordre dem og arbejde med dem, både organisatorisk og på det personlige plan. Hvad er det, du vil? Vil du være leder, og hvordan vil du være leder? Nej, jeg elsker, når kunden har de her store forventninger, fordi det er der, hvor jeg også får, fordi gennem den professionalisme, så får jeg også et større råderum. Jeg får lov til at stille de rigtige spørgsmål på det rigtige tidspunkt. Det vigtigste, det er jo at møde kunden og de enkelte deltagere der, hvor deltagerne er. Så jeg skal ikke komme ind med en masse konsulentjargon om, at sådan gør vi. Men jeg skal ind og snakke det sprog, der bliver snakket i organisationen, og jeg skal ind og udfordre dem, den enkelte deltager, og sige, jamen, I har en masse interne sandheder i den her organisation, sådan her organiserer vi os, sådan her leder vi. Men jeg behøver ikke at acceptere de interne sandheder, jeg vil ikke acceptere dem. Der, hvor man har brug for eksterne øjne, det er der, hvor man tør gå ind og trykke på de ømme punkter. Og det er bedre at trykke på de ømme punkter i undervisningslokalet, i uddannelsesprogrammet, end det er, at der bliver trykket på de ømme punkter af andre, når man står i gang med at implementere 6 måneder senere. Og det fik jeg lov til med den her kunde, og det var fantastisk.